Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video-blog. Ja. Vi er lige vågnet for lidt stykke tid siden, og klokken den er, jeg tror, 9 eller andet. Ja, jeg tror, vi snart klokken den er 10. Og ja, vi vil simpelthen lave en lille blog, så vi ses, når vi har fået tøj på, og så siger vi sådan, hvad det handler om. Lego. Jeg går lige ud og hente min håndvask. Det er en her. Okay, nu er Sofie i gang med at trække den der ting op. Og den der plet derude, den trækker bare skidt lige meget. Det er faktisk ret koldt lige nu, men ja, når vi kommer ned i vandet, så skal det nok blive bedre, tror jeg. Ja. Og lige nu skyller vi vores fødder. Ej, hvorfor er det varmt? Det er da underligt. Det plejer aldrig at være varmt. Nå, skal vi se? Ej, det er bare så dejligt. Ej, jeg skal også lige tjekke, om de også har det i bruseren. Okay, og så er vi så kommet herud til poolen og skal i... Det er altså meget koldt. Ja, så vi skal lige vende os lidt til det. Nej. Det der kommer ikke. Okay, så prøver vi lige igen. Fordi det der, det var da pænt koldt. Jeg mangler lige hovedet. Jeg kommer også i, Sofie. Jeg skal bare lige... Det er dejligt. Så du fryser altså ikke? Nej, det er ikke. Nej, det kommer du til bare vente og se, men vi håber det. Nu har jeg, altså jeg gider lige ind med hovedet lige nu. Så, men jeg skal nok med hovedet og hoppe i, men sådan... Ja, det er sådan, der er meget i, hvis man så kan fornemme det. Wow! Nej, det skal helt vej. Au! Nu er det for alvor. Fuck det gør. Kommer du i? Er I klar? Fordi så hopper jeg. Kan I lige gøre bare lige? 3, 2, 1. Okay, ja. 2 sekunder, jeg vender tilbage. Okay, og nu skal vi lave sådan et afslutningshop. Yes. Okay. 3, 2, 1.
på. Ja, fordi vi stod jo lige før. Ja, og ja, det var rigtig hyggeligt. Ja. Så ja, altså, der kommer noget mere på senere, hvor vi kører til vejen og sådan noget. Ja, så kan vi lige ud af. Ja. Og så kan det også godt være, at Sofie har filmerne og så taget fotos til stedet. Ja, det gør jeg. Fordi hun skal ned til vejen og have taget fotos til stedet. Så ja, det kan. Så ja, vi ses efter vandet. Ja, hej. Okay, og nu har vi fået tøj på. Og jeg har fået fønsret mit hår, fordi jeg skal have taget billeder, så jeg skal nok ikke lige komme med sådan vådt hår. Nej, fordi hun skal ned til sådan noget i vejen. Er det ikke vejen? No. Okay, hun skal ned. Pas. Ja, til hendes pas, og så kan jeg lige filme, imens hun sådan står for at tage billeder. Det er ikke, man kan jo ikke se det, men sådan inde bag gardinet, jo. Ja, så Jamen, vi ses bare i bilen. Okay. Så sidder vi så her i bilen og er på vej til vej. Ja, for at Sofie hun jo som sagt skal tage et billede til sit pas. Så ja, vi vender lige tilbage, når vi er kommet derned. Så, nu er vi her. Bam, bam, bam. Så, og så Hvor kommer man her? Døren lukker af sig selv. Okay. okay, og så er vi her i hvert fald. Ja. Passet. Så er det faktisk næsten bare at følge ud af, hvad der står. Her er en skrald fra noget andet. Vi kommer. Vi har et toilet. Jeg skal også spille det ud. Nyt stykke tyggegummi. Vil du også have et? Der er en masse fejl i alt muligt lort med. Tak. Så jeg godkender det. Så har vi fået nyt tyggegummi. Vi er bare så gode. Ja. Ja, det smager også meget bedre. Altså tyggegummi her. Så Sofie. Hej. Igen. Det er vildt sjovt, fordi der er en deroppe og diskuterer lige nu over, at han ikke kan få lavet passet. Ja. Så vender vi her på de her dejlige stole. Ja, nu har vi lige fået vores nummerhavn 125. Sofie, hvordan gik det så? Det gik af lort, dengang jeg tog skrive min underskrift. Det blev seriøst så grimt. Så Sofie, så har vi rigtig godt. Så har Sofie lige fået det der pasbillede, og det tog virkelig lang tid. Ja. Nu. Og nu skylder min mor sin tur på McDonald's, ikke mor? Jo, det gør hun. Ja. Så nu er det på tide lige. Så endelig skal vi hjem. Om mit hår, om mit hår. Det er varmt her. Det lugter varmt. Ja. Så. Er vi hjem? Ja. Det er godt, Sofie. Du er så dygtig til at lave billeder. Hej alle sammen, og Nu er vi lige kommet hjem fra vejen, og nu har vi så tænkt os at afslutte vores vlog. ja. Tak fordi I gad at se med. Ja, tusind tak for det, og Husk at abonnere og like. hvis I gider det, ja, og så, ja. Okay, det var det for den her video. Hej!